Er det farfar eller sådan noget? Nej. Det er rigtig julemand, ikke også? Jo. Men julemanden, han er ikke særlig gammel, fordi julemanden, det er ikke noget, ham har man ikke kendt, det er 120-30 år, man har kendt julemanden, men ham, der ligger her, han er en slags gamle gårdnisser, som vi har kendt i mange hundrede år, og de opmærksomme, der har været før, og væk har måske nikker, når jeg siger, at Nis, han er blevet 638 år i år, og sidste år var han jo på 637 år, men i år er han blevet 638, og han er sådan en lidt speciel nisse, som kommer. Han er en lidt finere nisse, end når han tager rundt på de store herrer og Ostrup og Sønderborg. Og så kommer han rundt her, fordi han ved, at vi har noget rigtig dejligt nissegrød. Og nisseøl, det elsker han det også. Nisser skal man... I gamle dage var det faktisk sådan, så der var nisser ikke kun op til jul. Der var faktisk nisser på gården hele året igennem, simpelthen. Og nissen kunne lave ballade, hvis han ikke blev behandlet ordentligt. Fik noget ordentligt mad og fik noget ordentligt at drikke også. Han kunne gøre dyrene syge, fordi de ikke finder øje med. Eller marken slog, høsten slog fejl, når man skulle høste sit korn. Så var der ikke noget korn at høste. Derfor så vidste man simpelthen, at nissen, ham kunne man behandle godt og kærligt, ikke også? Nå, men ham her, gamle dreng, han er altså rigtig, rigtig svær at vække. Det har vi kommet her i mange år. Så vi skal jo alle sammen prøve at vække ham. Og det gør vi ved at råbe lige om lidt. Nisse, nisse, vågn nu op. Er I med på det? Skal vi prøve? 1, 2, 3. Nisse, nisse, vågn nu op. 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 Hvem er alle de mennesker, der er her? Hvem er det? Børn, jeg lå lige og sov så godt. Hvorfor kommer jeg vækker mig? Hvorfor vækker I mig midt om dagen nu? Det skal jo først være december og vinter, så skal jeg sove ind til dagen. Jeg sover lige 5 nisseminutter igen. Ja. Ja. Er det december? Ja! Er det rigtigt? Jeg kan næsten ikke høre, hvad I siger, jo. Yeah! Åh, nu kan jeg godt høre det. Er det så dejligt meget slidt derude foran? Yeah! Og så kan jeg godt sove lidt igen. Jamen, så er det da ikke rigtig vinter, for der ikke er noget snevejr. Jo! 4. december. Så kan det være, at jeg skal stå op. Skal jeg stå op, Sissi? Så gør jeg altså det. Ja. Jeg har gået hele natten, og jeg er så træt altså. Så kiggede jeg udenfor. Så kom jeg endelig her på Tadre Mølle. Men jeg er også lidt ked af det. Jeg er næsten lige ved at nissegræde nu. Har I set ind i fjernsynet? Ja! Har I set det der nissevanden? Ja! I rejste væk. Jeg skulle have været med op på Grønland. Der hvor vi skulle være hjemme. Det var fordi en dag, så slog jeg en stor nissefis derhjemme i stuen. Kender I sådan en? Så sagde de, fy for pokker, du kan ikke komme med op til Grønland og bo i sådan en lille ishus der. Og så ligger fise derinde. Det måtte jeg ikke. Nu kan jeg ikke komme med til Grønland. Nå, men hvad synes vi skal lave? Hvad skal vi lave noget? Ja, vi har noget grød til dig næste. Nej, grød til dig.